må have en god dag. Det kan godt være, at fiskene bider på det der fluefangerpis, du har gang i. Men det kan damerne sgu ikke. Nu er det heller ikke noget at gøre for damernes skyld. Ja. For at score, så skal du gøre dig bemærket. Fang deres opmærksomhed. Og hvordan fanger man så damernes opmærksomhed? Man kommer med et andet langt ud argument, og så holder man bare fast i det. Som hvad? Hvis jeg ikke må blive gift, for eksempel. Så kan det godt være, at I bliver farvet, men kvinder elsker at blive sat på plads. Jeg synes ikke, kvinder skulle have stemmeret. Hvad? Som mænd fortjener at stemme, men ikke kvinder? Nej. Så mænd skulle heller ikke have stemmeret? Nej. Jo. Skal vi spise? Det, jeg hører dig sige, er altså, at du kommer for sent på arbejde, fordi du fangede et menneskekranium. Ja, det lyder lidt... Tror du, jeg er fuldstændig idiot, eller hvad? Jeg er så skuffet over dig, Kenneth. Jeg er så skuffet over, at du ikke fortæller sandheden som mand. Fis af med dig. Kom i gang. Hey, gider du ikke flytte dig? Jo, selvfølgelig. Hvad så, Kenneth? Det er så slet ikke, det er dig. Fed chance, du har fået dig her. Du er sgu ikke for heldig, hva'? Jo, tak. Tak skal du have. Hej. Hej. Jeg skal lige tjekke prisen lige et øjeblik. Nej, for dig. Kenneth! Vi skal lige tjekke prisen på Red Bull. Så kommer du i byen i aften, eller noget? Nej, det tror jeg ikke. Det er bare drengene. Vi har fået et bord inde på Klar. Kender ejeren. Red Bull koster 16,5. 150 skal jeg bede. Hold bare resten, ikke? Og du ved, hvor du kan finde mig i aften, hvis det er. Ses. Jeg hører, du kom for sent i dag, fordi du fangede et kranie. Ja. Ja, det var også dumt. Hvad så, Christian? Er det patter, du sidder og ser på? Nej, det er ikke patter, Kenneth ser for meget af. Nå. Da jeg var i din alder, der så jeg altid på patter. Og det havde vi ikke engang internet. Rigtig mænd, de ser også på patter. Nå. Er dit liv noget lort? Er folk omkring dig lykkeligere end dig? Download Luck og start din 24 timers prøveperiode nu. Get lucky today. Kendt. Jeg er ked af det i går, jeg hørte om det der med kranet. Det er langt ude, hva'? Nå, men fortsæt det gode arbejde.
Der, dernede. Jeg tror, min søn han har noget, han gerne vil undskylde for. Okay. Tak. Hey. Hej. Jeg skulle have været med i går. Først så drak vi de der flasker der, ikke? Så købte vi tre mere, som vi også tyrede ned. Og så efter det, så tog vi over til dem. Så tog vi over til. Det er fandme klam. Du tør du selv op det der. Hvorfor satan, Kasper? Du er sgu ikke for heldig i dag, hva'? Fik du bike på dig? Nej, han ramte mig ikke. Jeg så dig på resten i avisen med det der kranie. Det var da ret vildt. Nå. Ja, det var ret fucked up. Hvordan kan det egentlig være, du er ude og fiske? Hvad skal du til? Jamen altså, jeg skal ud og fiske i aften, hvis du har lyst til at komme med. Du kan holde bedre, hvis du gør. Hvad er det egentlig for en fisk, man kan fange her? Det er sådan noget som fladfisk. Ej, jeg tror, jeg har bidekendet. Har du det? Hjælp mig! Ej, for helvede! Undskyld, Jeanette. Jeg har fisk væk. Dit tøj. Dit tøj er det helt ødelagt.